Dansktop-veteranerne Grete og Jørgen Ingmann leverer optimisme i et år, hvor krisen for alvor begynder at krasse. Og med tonerne af Sig Godmorgen siger vi farvel til 1974 og på gensyn i 1975. Sig godmorgen, stræk din dårne krop, giv din ven et morgenkys. Sig godmorgen til en ny fødag, vend din bedste side til. Sig godmorgen, glem at du behag, måske alt bliver som du vil. Alt i går og stresser, ja, men du når alt i dag, det er lige. Disse optagelser stammer fra et overvågningskamera på et slagteri, der slagter økologiske grise. Denne gris er blevet bedøvet og stukket i halsen. Men noget er gået galt, og hun kommer næsten op på benene igen, før slagteren endnu en gang forsøger at bedøve hende med mere strøm. Til sidst tramper han på hende, mens livet langsomt ebber ud. I Danmark bedøves de fleste grise med gas forud for slagtningen. En metode, industrien påstår, gør, at de sover roligt ind. Dette kamera blev monteret på aflivningsboksen, der sænkes ned i gaskammeret. Optagelsen taler sit eget tydelige sprog. Tak fordi du så med. Hvis du synes, det du har set i denne film er forkert, så hjælp med at stoppe det. Tusindvis af danskere har allerede droppet kødet eller indført flere ugentlige kødfri dage. Hvert måltid tæller, og det har aldrig været lettere at vælge at spise dyrevenligt. Start i dag og vælg et vegetarisk måltid som dit næste.